Modernismen er opstået som en konsekvens af efterkrigstiden. Det kan man se i særlige elementer i litteraturen, som man se i sammenhæng til 2. verdenskrig. I slutningen af 1800-tallet ændrer samfundet sig voldsomt. De nye måder at producere varer på gjorde, at der blev skabt nye jobs, og det medførte så en urbanisering. Industrialiseringen gjorde, at folk de flyttede fra landet til byen, og som følge af det skete der så en sekularisering, hvor at man i stedet for at argumentere ud fra gudsbegrebet, så argumenterer ud fra rationaliteten. Inden for filosofien, der erklærer Nietzsche også Gud er død i 1880. Og det præger blandt andet litteraturen ved at bryde det harmoniske verdensbillede, man havde før i tiden. Hvor mennesket var før i tiden var defineret ud fra Gud, så var det så ved erklæringen af at Gud er død, blev menneskets tilværelse meningsløs. Det var så her, at mennesket skulle... Her krævede det så, at mennesket definerede sig selv og fandt sammenhæng med sin egen tilværelse. Og hvis man ser i forhold til sproget, så er det digterens opgave, og hvis man ser i forhold til sproget, så i den periode, der eksperimenterer man med sproget på en kontroversiel måde, hvor man prøver at skabe noget nyt. Og da Gud er død, så prøver man, så skal kunsten være alternativet for Gud. Og her er det så digteren eller kunstnerens opgave at give nogle retningslinjer til individet, så det kan definere sig selv. Karakteristisk for værker i modernismen er især, at de reflekterer nuet, det vil sige, for eksempel i moderniteten, for eksempel i romantikken, hvor man kiggede tilbage på de gamle dage, hvor Danmark for eksempel var stort og havde sin storhedstid osv., så kigger moderniteten kun på nuet, hvordan samfundet er lige nu, og derved så ligger det samfundet op til debat. Og det er det her, hvor man i stedet for i romantikken var fyldt med eros og håb, så kontrasterer moderniteten ved at afspejle samfundet ud fra et realistisk synsvinkel. Hvad karakteriserer Peter Seeberg? Peter Seeberg levede fra 1925 til 1999, hvor han opvoksede i et totalt ødelagt Europa. Fordi efter 2. verdenskrig, der blev store dele af det europæiske intellektuelle miljø grebet af en slags stemning af absurditet og meningsløshed, som blandt andet de franske filosofer Albert Camus og Jean-Paul Sartre, de prøvede at tolke på. Peter Seeberg, han havde som ung oplevet et Europa, der simpelthen stod i flammer. Han havde set et nazistisk Tyskland, der var i gang med at tage over med tvangsarbejde og autoritære meningsstandardiseringer. Altså det formede hans blik på verden. Seebergs absurde historier, som han rent faktisk udgiver, de er ikke kun præget af efterkrigstiden, den kulsorte nihilisme, som han snakker om, men der er også en form for humoristisk tone i hans slutning af hans forfatterskab i hvert fald, ser jeg en form for mildhed, overbærenhed med menneskets tåbelighed. Han kan latterliggøre sådan lidt på en måde. Og det er sådan en form for Seebergs special humor, som han har, som ser lidt bort fra det modernistiske strenghed, som vi lever i. Det kan man for eksempel se i Rejsen til Ribe, fuld af menneskers dårskab, som ikke har en eneste fordømmelse. Men Seebergs rigtige darling er gennem Nietzsches tanke, der hedder amor fati, altså elsk din skæbne. Og hvis der er nogen, der forstod, hvordan det er, det hang sammen, så var det Peter Seeberg. Altså drama om livet og om mening i de allermindste ting. Altså, så var det Seeberg, han forstod at skrive om. Seebergs debutroman var Bipersoner fra 1956. Og den tog udgangspunkt i de oplevelser, han så under Tyskland, altså under krigen i Tyskland, hvor Seeberg han arbejdede i Babelsberg, en tysk filmby, hvor livet fremstod som en absurd blanding af tvangsarbejde og kulisser til et lykkeligt liv. Seebergs bipersoner er sådan lidt på samme måde som en fiktionsroman
film. Folk bliver stillet uden for deres eget liv og deltager ofte i det som statister eller bipersoner, som titlen sjovt nok også går på. Den her særlige fremmedhed i forhold til tilværelsen, det er helt klart en grundlag i eksistentialismen, og det er det, der gør Seeberg til en af de helt store forfattere i hans tid.